Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Marie, og jeg er museumsinspektør her på Museum of Skurum. Jeg har arbejdet her i 10 år, 11 år faktisk, hvis det skal være helt præcis. Og jeg er ekspert i alt overnaturligt, også Ouija boards. Mange tak. Okay, synes du det er farligt? Hvorfor ikke? Jamen det, der kan være farligt ved at bruge det Ouija board, det er, hvis man ikke bruger det rigtigt. Sådan er det jo med mange ting. Og der er nogle regler omkring brugen af et Ouija board. For eksempel, når man starter sådan en session med et Ouija board, så skal man åbne det, og når man er færdig, så skal man lukke det. Og det gør man ved nogle særlige ritualer omkring det. Og det er ret vigtigt især, at man lukker det. Fordi hvis man ikke lukker det, så er det faktisk bare sådan en åben dør, hvor alt muligt kan komme ind. Det er der, det godt kan blive lidt farligt, at man kan invitere ting ind via det her Ouija board, som man måske ikke rigtig har lyst til at få ind i sit hjem, eller hvor man nu er. Ja, hvorfor tror du det blev lavet? Jeg ved, at det blev lavet, fordi at man havde en lyst eller en trang til at se, om man kunne snakke med de døde. Og vi har jo i os som mennesker sådan en nysgerrighed efter at finde ud af, hvad der sker, når vi dør. Det er jo noget, vi alle sammen skal. Vi lever og vi dør, det har vi alle sammen til fælles. Men hvad sker der, når vi dør? Ikke? Er vi bare ingenting? Bliver vi til støv, eller hvad sker der? Ikke? Og det her, det giver jo ligesom en mulighed for at undersøge det lidt nærmere, fordi hvis det er rigtigt, at man kan tale med ånderne via sådan et Ouija board her, jamen så må der jo være liv efter døden. Ja, synes du man burde bruge Ouija boards til at komme i kontakt med ånder, eller burde man bruge andre midler? Hvis man bruger det rigtigt, synes jeg, det er fint at bruge det, fordi det er sådan set meget, det er egentlig meget fint. Altså, det er meget enkelt at bruge, og hvis de kan stave, vel at mærke. Altså, det er jo et problem, hvis man møder et spøgelse, som er kraftigt ordblind, eller et eller andet, som ikke kan stave til noget som helst, eller aldrig har lært at stave, så er det ikke så brugbart. Men altså, hvis man møder et spøgelse, som godt kan stave, så er det jo et fint værktøj at bruge. Men det er bare også et blandt mange forskellige instrumenter, man kan bruge til at kommunikere med ånderne med. Tak. Selv tak.